Folkens. Vi vil lave en ny episode, eller hvad fanden, serie? Opgradering. Vi ved godt, det er lidt run up i armen, men vi håber ikke løbe det. Det er, hvis I to scorer 1 mål, 1 opgradering, 2 mål, 2 assist, 1 opgradering, og man of the match, 1 opgradering. Så let's do this! Altså den her serie. Men, skal se det. Black Apps. Nej. Er det ikke sådan som vores? Er det ikke den samme som vores? Jo. Nej, vi har købt en venstre midt. Hej. Sorry, Victor, der med, men altså, vi var så bare en klaphat. Jeg var bare overhovedet ikke klar på, at det gik ind, den der perlesk. Og det er en opgradering. Nej, det er det ikke. Det er ikke en opgradering. Det var en tur, der lavede assist til assisten. Ja, sorry, nej. Undskyld, jeg er ikke sådan fedt, det er okay meget med. Nej, så er det ikke 2. Tæt på første opgradering der. Vi ser lige den her. Og det er 2 kampe per episode. Godt være, det bliver den der 20 minutter. Det håber I det ikke. Så vil I vil se med i vores mega syge video. Do you know John Lane? Kom så, det er Rune, der starter med at spille, det skulle jeg lige have sagt. Godt, hovedstødmester. 1-2. Kom nu, 1-2. 1-2. Oj! Nej, ja okay, han skal lave det. Han skal bare lave det sidst. Hvis du bare var David Lewis, så har han fået 1-2. Kom nu, 2. Så! Golasso! Yes, man! Og det bliver... Det bliver spørgsmålstegn. Kom så, 2 opgraderinger! Ja, tak! Kan I se det fede der? 3 opgraderinger! 3 opgraderinger! Er det et wet squid? Er det et red squid? Det var det! Bang! Og han blev... Ej! Det var ikke noget! Nej, hvad? Det var 3 opgraderinger. Tre Jeg vil lige opgraderinger. finde ud af, hvem det skal være. Det gør sådan her. Man kan kun opgradere, når man siger, Armin, din køler. Armin, din køler. Bare opgradere. We day om opgradere. Og vi har en... Jeg har købt dem her. Yeah. Og vi har en opgradering til næste kamp. Så nu er det min tur. Lad det. Sådan. Vi leder lige efter en modstander. Bang, bang, ding, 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 ding. Og ham her skal I altid købe. For han er bare vild. Nip. Og her er hans hold. Jeg tror bare, det starter team. Nej! Han har... Prøv lige at se hans forsvar. Der er en, der har bare sådan en orange. Alle andre, de har... Kig den ansigt. I nåede ikke se den vilde træner. Kom så i to. Ej! Gik den igen? Det så fandme Nej, uheldigt. Nå, kom igen. Okay, der var offside. Pis! Hvorfor dømte du så langsomt? Det tror jeg, vi kommer til. Herligt! Sådan! Vildt. Altså, Vilo. Nå, okay. Ej, kom igen. Rolig jer sammen. Jo. Højere ikke. Jo. Skød han ikke med venstre? Jo. Sørens. Og YouTube. Nu har vi jo 2 serier kørende i gang. Og I må gerne skrive noget i kommentaren, hvis I vil have nogle pack openings. Så bliver der ikke det. Ej. Ja, så bliver der ikke det. Og skriv også noget i kommentaren i nogle af dem, hvad I helst vil se. Road to Glory eller den her serie, ja. Og så tager vi efter jeres valg. Og lidt efter vores egen. Hvad vi har lyst til og sådan noget. Men vi tager 75% efter jeres. Og
Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad vi lige har snakket om. Men det er jo sådan lidt af, hvad I helst vil se og sådan noget. Skriv noget i kommentaren, hvis I vil se pakkeåbnings og sådan noget. Og skriv i kommentaren. I skal også skrive i kommentaren, hvis det er sådan... Nej, vi skal gøre nogle ting om og sådan noget. Og hvis I vil spille mod os, giveaway og sådan noget. Giveaway, ja. Vi skal lave nogle giveaways. Og spille mod jer, wager match og sådan noget. Ja. Vi kommer nok også til at spille mod hinanden på et tidspunkt. Og der spiller vi også om penge på. Nej. Lidt penge. Nej. Og vi spiller vi bare... Vi spiller bare hjemme ved en af hinanden. Det synes jeg også lige meget. Tell me everyone. Se, hvad var sjovt, at jeg udtalte med? Ej, det er sgu lige meget. Og så... Vi kommer nok ikke til at købe en Elgato eller en HDPPVR, før vi får en PS4. Og så køber vi en Elgato op på PS4, når vi får den. Og det gør vi nok først til sommer, sådan lidt efter sommer. Ja, det gør vi sikkert. Og der kommer det jo snart FIFA 15 til den tid. Der går cirka 4 måneder eller sådan noget. Så er der FIFA 15. Gå ind og tjek mit HD-gamer. Fordi han har lavet noget, som han synes, der skulle være med i FIFA 15. Det er for eksempel noget som Legends. Det er for eksempel noget som Legends på PlayStation 4. Og at pakkerne, de skulle være til halv pris 1 gang om ugen. Og alt sådan noget. Men tjek hans kanal. Sådan, en opgradering, et 2. Og vi ses. Alfred sidder og drikker te. Og slog lige et skid på den rumpet. Alfred, du skal skynde dig lidt. Kampen begynder nu. Kom så, et 2. Nå, kom igen. Altså, jeg glemte lige at tage det der med, men det må jeg sgu leve med. Står der kun 1-1? Ej! Nej! Alfred, hvor du bare fucking ringe. Jeg skal nok vinde, Ja, så siger vi det. Nu er det altså lige meget, hvem der scorer, mand. Altså. Vi vil helst sige, at han laver assist. Jeg håber, at han bliver gammel spiller. Så bliver opgraderet mere. Det tror jeg også, han bliver. Det tror jeg, han bliver. Så kom nu et 2. Ja! Ja, tak. Ja, tak. Gamle toast, lav lige den her. Sådan. Bare skyd. Lav et finesse. Hvad er det, Jørgen? Bjarne. Ej, vi tager ikke det sidst. Vi vil hellere score med 2. Skift. Vi tager bare... Vi skal tage ud med. Nej, tag ham her. Nej. Tag nu ham der, ja. Og så bliver det... Den lå bare slet ikke til 2. Jeg tror, han stod helt der. Jeg hader, når de laver den der. Sådan der. Kom så 2. Bare skud. Lav bare finesse. Du skal ikke lave finesse. Ikke på sådan en der, så skal du lokke den, eller bare skyde almindeligt. Nej, jeg vil bare lige prøve. Vi vinder, tror jeg alligevel. Kun på 85 minutter. Du kan sagtens skyde noget andet. Han kan sagtens vinde, hvis han gider. Ja. Okay, måske ikke lige, hvis han gider. Ja, jeg vil godt lige vinde 3-2. Jamen, så får du da lov til det. Ej, jeg vil gerne lige have Inform Røs i en pakke. Okay, så får du det, og så kommer man bare sådan en mega lort pakke. Nej, hvor er du dårlig. Loven er den. Nej. Det er jo helt galt. Hvis han går op og scorer nu i går. På grund af, at ham der han ikke kunne score i går. Altså, ja! Så bliver han skadet. Nej. Kæft så Vilo. Nej. Åh nej. Ja! Sådan Bender, han kan ikke finde ud af at spille fodbold.
Yes, man. Så det var det på den her ja, serie. det var den her. Vi ses næste gang.